Torbjørn, hvad fanden har han rundt? Nu ramler jeg da fuldstændig for hende. Nu er vi sgu ellers passe over, hvad fanden det er, hun laver. Der. Så pas på, Kirsten, nu kommer ulv! Han skal kravle op i et træ. Ej, fuck. Ej, altså, skal man ikke... Det er ikke så let. Ej, Kirsten. Hallo, Kirsten, hvad har du lavet? Hvad? Hvad har du lavet? Ja, jeg vil researche lidt på, hvordan man skal klare at være ude. En ulv, der står ulven. Det er sgu da ikke en ulv. Ja, det er. Du ser det spidse ører og alting. Det er en hund. Og så tror jeg, man skal kravle op i et træ. Bare klatre op i et træ, når der kommer en ulv. Ude i vildmarken. Det er noget, I lærer i København, tror jeg. Kom nu her, Uge med. Så det er på tv, har du ikke set det? Nej. Har du noget mod, de har kaldt den til dig? Kom, Agnes. Kom så. Det er da en ulv. Nej, det er en gæv hund. Ja. Rundt om halsen, kan du ikke Kom se så. Kom så. Ja. Altså, gæv. Det var nemlig ikke en ulv. Okay. Det er Kirsten, jeg tror, du var en ulv. Hvad siger du? Kom nu her, Anne. Jeg synes bare... Ej, der var en pølse her. Ja, Jeg det synes er bare, det er for dårligt. Altså, det bræmler jo med ulve her. Altså, hvordan tror du, Turistforeningen i Thy, de har tænkt sig at forklare det? Altså, jeg spørger bare. Det er da ikke så rart. Altså, der er jo sådan nogle landsbyer her. Skal du ikke være på billeder, Jan Graversen? Det er så hyggeligt. Skal du vende rundt? Nå, okay, ej, det kan vi ikke. Nå. Men der er sådan nogle andre landsbyer, sådan for eksempel Horsens og sådan. Der har de sådan nogle hømmerstativer, hvor der er poser, man kan tage, og så når man er fyldt, så kan man putte den i. Jeg synes, der skulle være, det er til Turistforeningen det her, det er godt råd fra Kirsten de Ballet. Der skulle være sådan nogle stativer med røde pølser. Det er rent selvforsvar, så man kan smide dem i gabet på sådan nogle rovdyr, der kommer der lige pludselig. Der er der ikke meget ved at gå på vildmarkstur her, når det, ja. Det er ikke en rovdyr, det er en skæv hund. En gavhund? Den hedder Arvenil. Okay. Nå. Jamen, det var så Kirsten de Ballet og Jan Graversen på en vældig tur i Thy. Vi har researchet på ulven, det var Lennart Olsen, der har produceret. Jan Graversen stod bag kameraet, og nu skal jeg lige, nu skal vi lige, så tager vi lige, der var vi. Og hvad vil du sige til dit forsvar? Ingenting. At hende tål i København, hun er helt normal. Var der mere? Nej, tak. Okay. Tak. Tilbage til studiet.